Hallo venner. Goddag, goddag. Tykesen og Knudsen er klar til årets lodtrækning. Og som vi jo alle sammen har fundet ud af, så skal vi den her gang. Så holder vi os på Sjælland en 10. gang her, Tykesen. Ja, vi prøvede Skjoldnesholm, men vi har fået at vide, at Fairways er det langhåret dernede, så vi skulle finde noget andet. Ja, og senest vi var på Sjælland, der var vi faktisk i Rønne, ikke så langt fra, hvor vi skal. Vi skal på Køge Golfklub, en 55-årig gammel dame. Sådan nogenlunde jævnaldrende med også deltager, vil jeg sige. Fladberg har været medlem alle årene. Ja, der er noget af den retning. Det siger rygtet i hvert fald dernede. Nå, men vi skal jo til en sjov del af tingene, og det er jo de sædvanlige poser her. Tykkelsen er jo primus motor her i den her lodtrækning. Det er ham, som der sørger for, at alting går rigtigt til, og han får så også lov til at trække spillerne fra gruppe 1. Der er 28 deltagere, kan jeg sige. Desværre blev der altid nogle afbud ind. Jeg håber selvfølgelig, at de kommer med næste år. Vi kan vel lige nævne, hvem der er, hvor linjen den går i år. Den går ved 9,8. Jesper Tolman er sidste mand i gruppe 1. Og Flot Jesper. Lars Petersen første mand i gruppe 2. Så har I sådan nogle det er 10,8. Så igen meget ligeligt fordelt, vil jeg sige. Yes. Skal vi køre i gang? Jeg synes, Vi at vi starter til tager første mand fra gruppe 1. Og så har Det er Tommy Sørensen. en lidt tidligere vinder, og han spiller med Michael Søgaard. Yes. Ja, så har vi den i gang. Søgaard, som jo er kommet ind i branchen, kan vi jo sige her, via sit nye arbejde, Green to Green. Så har vi den altid farlige læge, Claus B. Andersen. Ja, så er vi oppe i superveteranrækken, og han spiller med Torben Kjær, som heldigvis er tilbage igen. Yes. Han er jo på hjemmebane lidt. Han kommer lidt dernede fra Greve af, så jeg vil sige, det er sådan en halv hjemmebane for Kjær. Så har vi næste mand fra gruppe 1. Det er Jon Holst Christensen. Og Jon, han spiller med Jesper Heldig, den eneste mand i feltet, som hvert år får frataget slag, og alligevel så blander han sig altid derop. Det har vi fået dokumenteret her på de sidste 5 års sejr her. Han vandt faktisk noget, der hedder holdturneringen med Lyster sidste år, og blev toer bag den helt umulige Jesper Andresen. Ja, men det kan ikke blive ved på den måde. Nej, det siger Så har vi næste mand fra gruppe 1, det er Jesper Knudsen. Hold da fest. Og hvem er så den heldige eller uheldige? Det må vi jo se. Det er Mr. Cruise, Bo Sørensen, som da han skulle indlevere handicap, skrev om at han kunne vente til han kom hjem fra cruise. Så jeg er lidt spændt på, må jeg sige, hvor meget man kan træne golf på et cruise. Men, Bare han ikke er søsyg, når han møder op. du har nogle dage på til at få... Ja, det vil det altså ikke være godt. Så har vi næste mand fra gruppe 1, det er Kim Levin. Kim Levin, som sædvanligt, så farter han jo rundt i Europa for at forbedre sit spil. Og han spiller med Jesper Jensen, manden, som var tæt på at få skæret sine fingre af i efteråret. Men han er tilbage heldigvis med jumbo-greb, spiller han med. Ja, så det er en farlig mand i år. Okay. Aldrig holdt mere følsomt på køllerne, siger han. Det skulle være det rigtige. Ja. Så har vi fået selskab igen i år af Kim Bilsø. Og manden, som skal til folkemøde lørdag, styre løjerne der. Han skal spille sammen med Flemming Bille. Det er så et spørgsmål, om han kan styre Flemming Bille. Det kan du svare på. Det kan han nok godt. Om han kan operere hans spil, det ved jeg så ikke. Det er jo et Scandinavian par der. Det er jo sjældent, at to klubkammerater kommer sammen der. Ja. Så har vi en af de altid stabile, farlige deltagere, Thomas Kirkegaard. Kirkegaard er, kan jeg sige, en af de top handicappede. 3,5 af det laveste handicap. Det er Kirkegaard og Jesper Hermansen. Og Kirkegaard spiller med Ole A. Altid farlige Ole A. Han er lykkelig for, at vi skal spille i Greve, ja, så kan han sove lidt længere. I Køge, mener du? Ja, i Køge, så kan han sove lidt længere. Han er ikke så langt tilbage, men det har de fleste af os heldigvis ikke. Så 7.30 er jo det første tid, så man kører nu alligevel i god tid. Ja. Så har vi Jesper Larsen. Det er igen en af de tidligere vinder der. Larsen, han spiller med
Ups, der spurgte fra mig. Benny Holst. Yes. Benny, som også har nogle overraskende gode resultater, da vi kigger det hele igennem her. Så det bliver lidt spændende at se. Hvad Startede med 35 point sidste år, gik der rygter om. Ja, det er nemlig rigtigt. Så var han så mange andre en lille smule træt dagen efter. Om lørdagen. Ja. Næste mand fra gruppe 1. Forrige års vinder, Jan Poulsen. Og sidste år gik det sidste års absolut sidste plads. Han er ikke helt stabil. Nej, han er på en eller anden måde, vil han altid gøre sig bemærket. Og han spiller simpelthen med Lars Petersen. Det er et farligt bare, synes jeg, umiddelbart. Det har jeg ikke husket, om de har spillet sammen tidligere. Ja, Lars Petersen, han vandt med Jesper Andresen for 2 år siden i holdkonkurrencen, kan jeg sige. Så okay. En farlig dobbeltspiller. Ja. Nå, vi ved, hvad der synes. Så kommer Jesper Tolman. Sidste mand fra gruppe 1. Og Tolle, han spiller med Jimmy Mørk. Yes, det er Hvidovre par. Det er faktisk et rigtig farligt Hvidovre par, den også til. Det er spændende at se, hvad de kan mønstre i år. Næste mand fra gruppe 1, det er Jesper Andresen. Han har spillet sig ned i handicap efter hans sejr sidste år, så han har åbenbart fortsat. Og hvem får så æren af at spille med den forsvarende mester? Det gør Finn Schmidt. Det er et godt par. Det er altså godt nok sådan et lille rød par, det er altså. Nej, det bryder jeg mig heller ikke om, det der. Nå. Ja, så kommer en af de lokale fra Køge Golfklub, sågar i bestyrelsen i Køge Golfklub, Claus Lyster. Lyster, som var 3 sidste år, altså vandt holdkonkurrencen med heldig. Han må være en af de fremtrædende favoritter, vil jeg sige. Helt klart. Så derfor ikke noget pres, Niels. Ikke noget pres. Han spiller med Niels Mikkelsen. Du bliver båret igennem af Lyster, det lover jeg. Du får i hvert fald alle linjerne. Det er en fordel. Ja. Så er vi nået til undertegnet Jakob Thyssen. Og det er så spørgsmålet om du får Ørne Jels, altså køgesvar på Ørne Jels, Sten Bladberg. Nej, det gør du ikke. Du får Peter Levald. Det er Gentofte svar på Ørne Jels. Det er det. Ja. Big Easy. Det er i hvert fald et stort og flot sving. Meget flot stort sving. Ja, så skulle du gerne have ikke taget tilbage. Jeg har i hvert fald en Jesper Hermansen tilbage. Se, så kommer han der. Så kommer køgesvar på Ørne Jels. Så kom Flapsenberg. Simpelthen Flapsenberg. Ja. Så har vi den simpelthen Thyssen. Så er vi igennem. 14 par. Og vi har sørget for, at det i hvert fald, sådan, som det ser ud lige her i dag søndag, så ser det ud som, at vi får rigtig fint vejr. 17-18 grader solskin. Husk solcreme. Ja, husk solcreme. Men vi sender en praktisk oplysning og startliste ud inden for de kommende par dage. Så er det bare om at følge med på mailen, og så glæder vi os til at se jer på fredag. Ciao. Hej.